Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Please. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres slæb, og de har jo ikke noget på negativ. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil pigerne have min auto, for det er så nede med min stilo. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kalorier, så er det godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at smile. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score checks, så må daddy hellere lære dem nogle tricks. For jeg giver så meget, jeg giver så meget af mig selv for tiden. Og hatten den er flået af for længe siden. Jeg synes at det er dyre rides, hele landet er så nede med mig, men nogle gange tænker jeg de har brug for et held nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en handleplan. De siger til os, de vil have det værste tilbage. Og jeg kiggede på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. De siger det klæder sig blære, så de fleste i landet kan rappe vores vers. De siger helt ærligt Jay, helt ærligt Nick, hvis det ikke kommer fra jer, er det ikke særlig fedt. Så vi stadig på farten, og vi stadig dem de andre ikke må lege med ligesom Larsen. Nogen kan lide Nick og Jay, andre tænker fuck dem, men pigerne fortæller mig, jeg hottere end Justin. Baby, brug din booty, din dreng er nummer 1 ligesom de gjorde det umuligt, og blev ved og holder hele klubben åben efter lukketid. Og jeg er tipsy, men ikke fuld, så put lidt mere Grey Goose i min Red Bull. For vi så succesfulde, og fik jeg tilføjet, at jeg er ung og single. Jeg har set de fleste clubs, jeg har fået så meget love.